prøv lige at se det der mikrofongang der. Han er nødt til at sætte en fucking hjelm der på, eller så kan han ikke have hat. Klart, jeg er faktisk den eneste, jeg kan passe. Og se min hat, Hans Mikkel, er den ikke sej? Ja, var det sådan noget, du havde på i militæret, da du var i Indien? Du ligner sådan en af de der Stinky Winky. Hvad de hedder, jo, de der... Jo, der er ret meget gangster over dig. Hvad de hedder, Barber? Dem der, Stinky Winky. Stinky Winky. Ja, ja, de der Teletubbies. Det hedder Teletubbies. Ja, ja. Han ligner sgu da en Teletubbie. Okay, hvad sker der for dig, Buzz Lightyear? Jeg skal være klar til at komme ind i Max' lejlighed igen. Det er en fornærmelse. Det er også, jeg gør noget svineri at være sådan der. Og for en ven. Altså alt det der rådne peanuts og cigaretskåret og sådan noget, det er væk. Det er ulækkert. Jeg blev da nødt til at forberede mig næste gang. Jeg var ikke forberedt sidst. Du ville virkelig smide tøjet ud? Altså, jeg kan slet ikke få lugten af igen. Er det ikke fedt, de her briller, jeg har fundet? Nej. Så det er sgu da. Det passer til outfittet. Ja, så. Nu vil jeg gerne se din lejlighed, Max. Det lugter ikke mere. Der er en masse wunderbombs. Er du galt, eller røv du øjet i bukser? Skal det gå, ikke? Fuck, man, Hans Mikkel. Det er lige før, man bliver lirens. Det skulle da næsten bedre end Jytte. Ja, er du sindssyg. Er du galt? Work that, okay. Buns. Oh, ja, det kan noget, det der, altså. Hvor du fået de hofter fra? Tony, hvad her nu, så han sad lige på ryggen af dig, det kan jeg. Ja, det skulle ikke undre mig. Jeg bekymrer mig lidt, du kigger så meget på min røv. Min øjenbrik, de går i takt med din røvballer, altså. Hey, Jytte. Mm? Prøv lige at se den røv, han har, Hans Mikkel. Altså, Jytte, jeg har altid sagt, at din den er god, men altså, prøv lige at se Hans Mikkels. Hold det med dig, Hans Mikkel. Der kan altså, der kan altså knække skokosnødder på den der. Og det kan der. Ja, det var galt, mand. Hold da kæft, hvis du ikke springer. Oj. Nej, nej, nej. Tony, han vil være lige rundt nu, da. Ja, ja, det er da helt vildt. Jeg må bede ham om at komme herned. Er det? Nej. Hvem er ham der, Barber? Jeg ved ikke, hvad han laver. Altså, I helt ude i snøvsen, eller hvad? Kan jeg ikke låne dine nøgler? Fordi det er ligesom om, at jeg ikke rigtig kan komme ind i min bil. Det gør jeg også, men du er lidt for travlt med at snakke med Jytte, jo. Altså, han løb den vej, Baba. Kan du ikke lige prøve at give mig nogle nøgler? Det kan jeg sgu ikke. Jeg har ikke nogen. Altså, ingen af os har nøgler? Nej. Jeg gav Max dem. Har du givet Max det her nøgler? Jamen, jeg har sgu ikke nogen. Hvad foregår der? Så pt. Er det farligt at låse ens bil? Hvad betyder PET? Det ved jeg ikke. Så er det godt, vi ikke skal så langt. Okay, okay, jeg har en idé. Hey, hey. Okay, så går jeg ind først, og så lader jeg som om, jeg ikke ved, at I kommer. Er det en god idé? Ej, hvor er det rart at se dig. Jeg ventede ikke besøg i dag. Klart, at jeg blev lidt mere hyggeligt her. Hey, hey, goddag. Jeg hænger stadig stævt den der knærække. Ja, du ved, der er stadig... Der er stadigvæk lidt, det er Wunderbaum. Der er stadigvæk lidt her og der. Jeg tror, det er rød i cirklen. Ej, det er der altså ikke. Jeg har ryddet op, se, og stolene, det var her. De er helt væk. Du er stadig den der, du er stadig den der, dildo. Jamen, jeg kan jo næsten ikke nænde at slutte den ud, når det indflytter igen. Den lugter altså fisk. Prøv at lugte den, Baba. Ej, den er sej. Jeg fik den i indflyttergave, mand. Sådan vil jeg også gerne have. Jeg har to stunder på min natbord, den kan man bare bruge. Ej, hvordan er din seng ser ud? Den er da klam. Ja, men jeg skal have købt ny på et eller andet tidspunkt. Jeg skal også have gjort toilettet rent, det ved jeg godt. Ej, har du også sådan nogle der? Dem vil jeg også gerne have. Jamen, det har altid været en hobby. Ja. Bare gå lige ud og kigge på toilettet. Hold da kæft, mand. Ja, det er rigtig ulækkert her. Der skal du altså nok lige... Der er ikke så ulækkert mere. Det du har sad i den der klamme. Det er altså, den giver en mærkelig duns til ja, hjemme. Ja, men prøv at høre. Hvor er bruseren egentlig henne? Vil du ikke sige, at det ser bedre end sidst du var her? Jo, der er pænere. Ja, det kommer sådan i små hak, du ved. Hvor er bruseren? Det er den der henne, den lille håndvask der. Er det... er det brugsbad? Ja, ja. Er du gal en lygte, du har fået sat op? Ja, den er købt på genbrug. Ja, det vil jeg da gerne tro. Jeg fjerner lige den der delertegning, du har lavet her.
Det er sgu da ikke mig. Har du skrevet det? Har du lavet en dealer? Jeg har da ikke engang været herinde endnu, altså. Nå. Hold så kæft. Du har da forsat nogle blomster. Det er noget af en hjemmebiograf, så her. Ja, det er det. Det er 14 tommer. Det er 14 tommer LCD, du. Tak. Lækker, lækker, koste så mange bas. Og det har da kostet, det har da kostet masser af penge. Jeg tror, jeg gav 600 kroner i Føtex. For det der? Ja, ja. Altså, jeg har set mange dumme, dumme ting i det ene af hans Mikkels frisyrer. Men det der, det er fandme dumt. Det er Max. Ja. Det er et lortfjort, ikke? Man har et armbåndsur, der er større end ens fjernsyn, så ved man, der er noget, der er galt, altså. Et armbåndsur? Ja, det ligner det sgu da. Altså. Har I set den her skulptur, jeg har lavet selv? Du skal næsten gå ind og se, hvad han har i foretrukne på sin computer. Ej, det tør jeg næsten ikke. Hvad fanden, er det en skulptur af Tony, eller hvad? Er der ingen pik? Nej, nej, det er den der skulptur, du er inde, jeg tog for en trøjeforretning. Og så har jeg selv lavet det der lys og ledning og... Kæftelig smart. Og så har jeg lige med den der te-kop, te-kande. Man kan stikke hovedet mellem mine spatter. Ja. Okay. Men du har ikke lyst til at vide, hvad der ellers har været der. Ja, din pik, vel? Det lugter sådan. Det er en frygtelig rude, du holder dig, Max. Det synes jeg altså. Det er da ikke rude, mand. Jo. Ej, du skulle have set det lyd, der må flytte ind, så. Jamen, hvad er det, der står der, for eksempel? Er det til, når du har slået nogen ihjel, og så opløser du dem? Nej, det er da til alt muligt. Er det syre? Hvis godt tager ihjel med, så meget lugter der sikkert ikke her. Jeg må se, alle poserne er væk og alt muligt. Okay, det gamle pige. Ej, nu står du, mand. Det er dem her, du kalder wunderbombs. Ja, ja. Her lukker det okay. Men så lige så sammen, man går lidt væk over mod den der fiskedild. Og der, så okay. Lukker det bare ikke ind. Altså. Okay, det er så den, hvor det kommer fra, siger folk. Så ja. Tror jeg smider den ud. Det bliver jeg sgu nødt til. Ellers så må du altså gemme den ind et eller andet sted, noget lufttæt noget. Det er friskt. Jeg tror, jeg giver den tilbage til min mor. Skal vi se, hvem af os, der kan prøve at komme over den? Hvad hvis man lander på den? Skal vi prøve at spille, så vi hopper ud fra kontorstolen? Så sætter vi en streg på den, hvem der kan komme længst nedover. Den der vinder er det største røvhul. Jeg tror ikke, der kan være så meget min nums. Nej, du skal nok lige have bukserne af, fordi ellers så strammer det altså. Jeg synes, det lyder lidt som en gay-leg. Ja, det er altså rigtig ulækkert. Hvad fanden, altså vi skal da udfordre hinanden lidt. Hans Mikkel, du starter af med bukserne op ned på den. Klart, det vil jeg altså ikke. Jeg skal heller ikke have noget af herinde, for det så begynder med hud og lugt også. Jeg synes altså ikke, det er så slemt. Der lugter der lidt af pik og lidt af tiskoene, men hvad fanden. Ja. Så prøv at lukke til Tony, når han bøvser, så lugter der også af pik. Og se, Baba, hvorfor kan du godt lide at stå bag ved ham? Så ulækkert. Kan vi ikke godt gå, så jeg kan få noget ordentligt tøj på, ikke? Det er alt det snak om pik, der bliver man sgu lidt smålugen på dig, Hans Mikkel. Ej, nej, nej! Nej, hjelmen for helvede. Hvor blev den af? Ej, det er så ikke så slemt her, ikke, Baba? Nej, det synes jeg heller ikke. Altså, jeg har da lugtet værre pik. Jamen, du kommer også fra Indien, skal man sige. Ja, ja. Det her, det er nærmest lidt frisk i det. Ja. Står han dernede og skaver sig? Au, for helvede. Det er altså ikke så slemt. Klar, okay. Klar, faktisk okay nu, kan man sige. Jeg skal nok smide den ud, den der dildo. Ja, eller den til barber eller et eller andet. Jeg vil gerne have sådan en. Så meget, om han gerne vil sidde på den. Ja, det er sgu da. Det er en udfordring. Ja. Jeg vil for ikke bøde sig bare, fordi man vil sætte sig på 1,5 meter dildo. Okay, hvornår man så? Det er da, hvis man bliver bollet af mænd hele tiden. Det er sådan noget manddomsprøve. Ja, lige præcis. Altså, det er altså ikke. Kvindomsprøve. Eller gaydoms. Det var ikke så slemt. Nej. Du skulle måske lige tørre lidt støv af og sådan noget i krogene. Ja, det vil jeg gøre. Så lige fjerne den der lugtende dildo. Du skal vel også have dit faste lavnskostyme, skal du ikke? Hvad galt? Nu holder du fandme op, din fucking svampebob. Rundgant. Mener du? Nå, vi ses, Max. Ja, vi ses, Max. Hej. Hej, I må hygge jer. Du skal altså ikke vinke sådan
spiller du på klaver, altså? Et luftklaver. Det er en mærkelig måde at vinke på, det er altså sådan, han den gør. Vi ses. Det er da så altid sådan, jeg gør. Hej hej, vi ses. Du må hygge jer. Vi ses. Ja, hej hej. Ses. Well. Er du gal i mærkelig, altså? Ja. Altså, jeg har lige stået og snakket om proppen stor sort dildo og gå under det. Jeg tror, der er mærkeligt. Jeg havde fået grønne fingre, og jeg var blevet en hej til både at plante og sælge hjemme fra lejligheden. Men jeg vidste godt, det var noget, jeg skulle passe på med. Så det var nok ikke noget, jeg ligefrem skulle gå overboard med. Men indtil videre, så var der altså noget, jeg gik og rodede med ved siden af arbejdet på Burger Shot. Udover at gro planterne, så skulle varerne jo altså også sælges, efter jeg havde delt dem op i poser. Og jeg indrømmer da, at det var med tunge lige i munden, hver gang jeg skulle på gaden for at sælge. Da det jo var noget, man kunne ryge i fængslet for i rigtig, rigtig lang tid, hvis man altså blev brystet i det. Men ja, det skulle jo nok ske før eller siden. Right then, or should I be more focused on my feet wanted to go? I don't choose where my feet move, it seems they go.